Det er i dag Palmesøndag. Palmesøndag indleder påskeugen, som også kaldes for den stille uge, eller den hellige uge. Og det gør den, fordi den ugen ligger op til eftertænksomhed og forberedelse forud for de dramatiske begivenheder, som sker i påskedagene. Palmesøndag, der hører vi, hvordan Jesus han rider på et æsel ind til Jerusalem, hvor han tager ind sammen med sine disciple. Selvom æslet det er et ydmygt transportmiddel, så bliver Jesus modtaget og hyldet som en konge. Folk de lægger deres kapper ud på vejene, som en rød løber Jesus han kommer ridende på, og de skærer grene af palmetræerne, som de så står og vifter med, som når vi står og vifter med flag, når vi hilser på vores dronning. Og heraf, der kommer navnet så Palmesøndag. Det var ikke alle, der var lige vilde med Jesus. Der var faktisk nogen, der var så trætte af ham, at de gerne ville have, at han skulle dø. De var så trætte af, at han kaldte sig selv for Guds søn, og derfor så skulle han korsfæstes, synes de. Det her, det vidste Jesus godt. Og alligevel, så tog han til Jerusalem. Ja, sådan indledes den stille uge, eller den hellige uge. Og nu, der vil jeg læse dagens evangelietekst, som skrives af evangelisten Johannes. 6 dage før påske kom Jesus til Betania, hvor Lazarus boede. Han, som Jesus havde oprejst fra de døde. Der holdt de et festmåltid for Jesus. Martha sørgede for maden, og Lazarus var en af dem, der sad til bord sammen med ham. Maria tog et pund ægte, meget kostbart nardusolie og salvede Jesu fødder og tørrede dem med sit hår, og huset fyldtes af duften fra den vellugtede olie. Judas Iskariot, en af Jesu disciple, ham, som skulle forråde ham, sagde da, hvorfor er denne olie ikke blevet solgt for 300 denarer og givet til de fattige? Det sagde han ikke, fordi han brød sig om de fattige, men fordi han var en tyv. Han var nemlig den, der stod for pengekassen, og han stak noget til side af det, der blev lagt i den. Da sagde Jesus, lad hende være, så hun kan gemme den til den dag, jeg skal begraves. De fattige har I jo altid hos jer, men mig har I ikke altid. Den store skare af jøder fik nu at vide, at Jesus var der, og de kom derud, ikke alene på grund af ham, men også for at se Lazarus, som han havde oprejst fra de døde. Men ypperste præsterne besluttede også at slå Lazarus ihjel, for på grund af ham gik mange jøder hen og troede på Jesus. Næste dag hørte den store folkeskare, som var kommet til festen, at Jesus var på vej til Jerusalem. De tog da palmegrene og gik ham i møde, og de råbte, Hosianna, velsignet være han, som kommer i Herrens navn, Israels konge. Jesus fik fat på et ungt æsel og satte sig på det, sådan som der står skrevet, Frygt ikke, Sions datter, se din konge kommer, ridende på et æsels føl. Det forstod hans disciple ikke straks. Men da Jesus var herliggjort, kom de i tanke om, at dette var skrevet om ham, og at det var det, man havde gjort med ham. Amen. Jesus Christ, Son, His Son.
sig.